Jeg vil prøve at vise jer lidt om, hvordan man kan plotte forskellige funktioner i Mathematica, og hvilke værktøjer vi har til det. Som udgangspunkt så vil jeg lige tage et udtryk, som vi kan arbejde lidt videre med. Og det kan bare være sinus til x, og så skal jeg lige have skrevet plus, og så 0,2 gange x. Så har vi vores funktion. Og den ryger ind i Mathematica, og nu gemt i den her variabel i qn1. Når jeg så skal prøve at vise, hvordan den her funktion ændres, eller varierer som funktion af x, så er der en kommando, der hedder plot, vi kan benytte os af. Den tager som det første argument det udtryk, vi gerne vil have plottet, altså i det her tilfælde den funktion, og derefter så skal vi sige, hvilket område er det, vi skal plotte, altså for hvilke x-værdier skal vi lave det her plot. Og der kan jeg så sige, at x skal gå fra minus 3 eller minus 4 til 4. Lad os skrive 5 i stedet for. Og så kan vi køre kommandoen, og så kan vi se, at plottet starter hernede fra minus 4 og så op til 5, der ligger her. Og så har plot-kommandoen selv fundet ud af, jamen, hvor høj skal den her akse være. Den kan nemlig se, at funktionen svinger mellem jeg når op på cirka halvanden og minus halvanden, så den tager hele det område med. Så langt så godt. Hvis vi for eksempel har lyst til at selv sige, jamen, hvor langt et udsnit af den her akse vil vi gerne have med, så kan vi skrive plot range på den her måde. Og så skal vi sige, jamen, hvad er den mindste værdi vi ønsker at se på aksen, og hvad er den højeste værdi. Og ja, vi kan jo sige, at den skal gå fra minus 3 til 3. Så kommer grafen til at se sådan her ud. Med y-aksen, der starter med minus 3, går op til plus 3. Og x-aksen er det samme som før. Vi kan også gøre lidt mere ud af det. For eksempel så kan vi få skrevet på akserne, jamen, hvad er der på den ene, og hvad er der på den anden akse. Så den del skal jeg bruge den option til plot-kommandoen, der hedder axis label, hvor jeg så kan skrive x-akse og y-akse, og så bliver det simpelthen skrevet på. Så nu kommer til at se x-akse herude og y-akse herover. Nogle gange kan man også være interesseret i at sige, at x-aksen det for eksempel bliver målt i sekunder, og y-aksen bliver målt i meter. Nu kender jeg ikke rigtig enhederne for den her ligning, så det giver ikke helt mening her. Men det er princippet for, hvordan man skriver akselabels på, og også fortæller, hvilke enheder er der på akserne. Det var den første del. Så den anden del, der kan være interessant, det er, hvis du har mere end én funktion, du gerne vil have plottet. Vi kan lige lave en ny qn1, hvad kan vi sige, det er sinus til x i anden, og qn2, det kan så være eksponentialfunktionen af minus x i anden, sådan der. Hvis vi så gerne vil plotte begge de her to funktioner i samme graf, så skal vi igen have fat i plot-kommandoen. Og så på den første plads, der skal vi skrive... normalt så skriver vi eqn1, og så er den kun plot den her. Men hvis vi i stedet for et udtryk giver en liste af udtryk, altså eqn1 og eqn2, sat ind i tuber-parenteser, som vi har gjort her, så kan vi bede den om at plot begge funktioner samtidigt, og så ser det sådan her ud. Og så har den så valgt at sige, jamen den første ligning, den bliver farvet blå, og den anden får sådan en lilla kulør, som der er her. Og det er så på den måde, man kan plotte flere funktioner på en gang. Man kan også sige, og hvad er det, plot style, og så siger, at den første vil jeg gerne have, skal være rød, og den anden skal være grøn. Og så får man lavet plotter på den her måde.
Det kan man så prøve at eksperimentere lidt videre med. Ellers hvis der er flere ting, jeg gerne vil finde ud af med plot-kommandoen, så ligesom med alle andre kommandoer, så kan jeg sætte markøren på kommandoen, tryk på F1, og så åbner vi hjælp-funktionen. Og så kan man så se, jamen, hvad er det plot-funktionen normalt skal tage. Den skal tage en funktion, og så det x-interval, der skal plottes over. Og hvis vi ønsker at plotte flere funktioner, så bliver det beskrevet sådan her hjælp for informationen. Der hvor jeg ofte selv finder hjælp, det er nede i den her examples afsnit, hvor man kan se eksempler på, jamen, hvordan bruger vi sinus, eller hvordan plotter vi sinus til x fra 0 til 6 pi. Det er så det her eksempel, og der er så flere andre. Og hvis man gerne vil se, jamen, alle de ting, man nu kan gå ind og pille ved, jamen, så er der rig mulighed for at se det her. Så det er lidt ligesom der, man starter, når man skal have plottet funktioner af en variabel.